Jeg hedder Julian Svejgaard, og jeg er pianist og komponist, og så er jeg radiovært og spillemand. Jeg spiller folkemusik, laver mine egne kompositioner i den tradition. Jeg spillede lidt klassisk klaver, da jeg var helt lille, og så ret hurtigt så fandt jeg ud af, at det sjoveste det var at lave sine egne kompositioner. Og rykke nodværdien det ene sted og det andet sted, og så synes jeg, det lød meget bedre. Jeg bliver meget inspireret af de der lydflader og klangflader fra sådan nogle Chopin-stykker eller Debussy-stykker. Og det kan også ramme mig fra et eller andet i en helt anden genre, noget elektronisk musik, eller nogle lydflader, der ikke nødvendigvis har en melodi eller et eller andet, men som har en stemning i sig. Det kan inspirere mig virkelig meget. Så kan jeg lige pludselig finde ud af, at der gemmer sig et eller andet stykke musik eller en anden melodi, som jeg kan overføre til klaveret. Men også sådan noget, altså ragtime-pianister elsker jeg. Deres måde at groove på passede egentlig meget godt til den der sådan lidt mere sådan sjove, danske, groovy folkemusik, som jeg også holder meget af.